Hej og velkommen til den her video, hvor vi i dag spiller Fortnite med en Deagle, som simpelthen er kommet tilbage. Og det lyder jo meget fedt. Altså Deagle er en okay våben, jeg kan godt lide den. Jeg rammer ikke så godt med den, men jeg har vrålet flinten. Den har været der cirka en uge, og så er den væk. Yndlingsvåben, altså... ja, og ikke nok med det, så er Deagle pis værd at finde. Fordi den kun er i lilla og legendary, hvor flinten den var i grå og i grøn. Altså, det tog en evighed for at finde Deagle, og jeg fik sgu ikke så mange kills med den, fordi, ja, jeg rammer ikke så godt med Deagle, det gør jeg ikke. Lidt bedre i Counter-Strike, der kan jeg nemmere lide den, eller bedre lide den. Jeg kan godt lide en gang, at kunne one-shot en væg, der var det meget rart hernede. Men du er så mest bare til at tage væggen, og ikke til at skade folk med. Især hvis jeg choker nogle skud, fordi jeg prøver at bruge Deagle i stedet for en shotgun. Måske ikke gjort. Men ja, vi spiller først lidt med nu, fordi jeg så joinede Saki, og det er sådan, vi spiller en del, så jeg nok klippet det meget sammen, så det ikke bliver en lang video. Jeg tænker, jeg vil lige hurtigt sige det. Hvis I nu skal købe noget i shoppen her, det kan være de her Street Fighter skins, eller The Flash også længere nede, og sådan ting, så må I meget gerne bruge min kode. Det er KYNNE, altså jeg reklame. Det er lidt siden sagt det, så tænker jeg, det vil jeg lige nævne. Bare lige, hvis I har glemt det. Man ved jo aldrig. Men lad os komme i gang med videoen. Der er lidt dårlige nyheder. Hvad så? I har vrålet flint nok. Hvorfor? Det ved jeg ikke, og så de har sat med Deagle'en. Det er gode nyheder! Nej, det er det ikke, Nufi. Altså Deagle'en er også god, ikke? Men altså flint nok, det er bare sådan... Det er sådan en dejlig våben, det er sådan en lol-våben. Den gjorde lidt ondt måske. Den ramte i hovedet, men altså, jeg forstår ikke, fordi jeg fjernede den. Nej, det forstår jeg ikke. Kunne du godt være der samtidig. Ja, det synes jeg også sagtens, det kunne. Det gør det jo få en OP til, jeg ved ikke. Nej, det synes jeg ikke. Den var for langsomt at reload, så... Joink. Jeg kan ikke se det der hvide skin der. Joink. du er gal. Du får de nemmeste kills nogensinde. Ja, det var det, jeg skulle ud på dem alle sammen. Ja. Tak. Jeg skød efter en. Ja, det var en AI, jeg tror. Det er faktisk, at jeg være så bange for dem. Men uanset hvad, så har du stadig et HP. Det er faktisk rigtigt. det er lige meget om det er en AI, eller hvem det er. Ja, det er rigtigt, det har jeg ikke set. Noget skjold kunne egentlig være meget lækkert. Åh, nej. Sat med langt her. Hiv mig lige op. Det er det for. Rammer godt ham der. Ham er fucking close. Okay, han rammer altså godt. Kan ikke lige. Der var de lidt mere stærk, end jeg var. Han pusher mig bare, altså. De er begge to ude, men de pusher mig begge to. Okay. Cracked. Ja, han er død. Ja, han er død. Jeg nåede lige at ramme ham en enkelt gang. En bot. Shit. Oh my god. Okay. Der er en, der laser lidt deroppe også. Den anden, han er cracked også. Han er nok. Ja, jeg bliver lige nødt til min gang. Det er jorden. Der er ingen match. Men det er også bedre. Okay, hvor mange kills har du efterhånden? Jeg har 6 styks. Men okay. har jeg nogen Deagles nu, Finn? Det er nok et nej. Vent, hvad? Wow! Jeg kunne se, at der var en, hans tag, den hang i luften. Okay. Altså, jeg overvejer faktisk at bruge en bandy for 1 HP her. Nu bruger jeg det, fordi jeg har mistet det er jo taktisk. Og det er ikke så, du ikke i tvivl mere. Nej. Det er mega smart. Jamen, men fordi jeg har set mig selv og dig overleve med 1 HP så mange gange, så tænkte jeg... Det er rigtigt. Alle HP, det skulle... True. Kom her. Nej, det var ham her. Doggo. Flemming? Okay. Står og går. Jeg har muligvis sat ild til Flemming. Åh, Flemming er sur. HP. Ja, hvorfor kører du ind i mig? For jeg prøvede at få dig ind i bilen, den der. Flemming er sur. Vi smutter. Han. Jeg blev headshot. Retail. Der er masser af loot. Der må være en Deagle. Ja. Yeah. Også til dig. Ja. Yeah. Jeg er væk. Du er ikke engang mate? Nej, åbenbart ikke. Det sker her, ikke? Det er, jeg sætter hurtigt en bounce pad lidt sådan her i skoen. Godt gjort. jeg ved ikke, hvad det skulle til for. Men... Det var bare meget bedre. Ah, okay. Men det kan jeg da godt se på det. Jeg vendte til ham der, som ikke var vendt til ham den anden. Coconut! Hvordan fanden ser han mig der? Ja. Ej, han faldt ikke på din bounce pad. Jeg fik en shot. Nej. Jeg fik 1 HP, hvor de heldige. Seriøst? det var sjovt.
Fucking hell. Hvad har du det her? Så dør han der. Fuck, der er fest, mand. Oj, hvad er det? Nå, det var sådan en stor shield pot, men det var bare en ting, jeg sådan skulle interacte med. Fuck, det var skam. Kan du høre? En deagle! Det tog også kun ret lang tid. Han skulle ikke overvise på. Der er lort til hovedet her. Det er han, der er her. Nå, der er to ind, okay. Åh, for helvede. Okay, men han skal bare ind. Au! Han ramte igen. Han blev... Jeg kan ikke finde ham. Hvad så, boys? Så virker det. Oh, nej. Oh, jo. Er han her? Han er her. Ja. Har du fået mixer? Ja. Det kan jeg høre. Jeg skulle lige sådan, den virkede sådan noget. Jeg er ikke sikker på, at jeg har indstillet den korrekt, men vi er ved at være der. Ah, okay. Der er lyd igennem, desværre, så... True. Okay, det var lort. Så tog jeg der et kæmpe el, men det var lige, vi skal have sagt. Ja, det er rigtigt. Ja, jeg har meget langt ting. For fint. Okay, vi skal ikke have sagt mere. Fint. Meget bedre. Altså, jeg kunne også bare være sød ved Saki, og så lige... Vi er... Nej. Vi kunne ikke, som vi har spillet i dag. Vi har brug for det her. Jamen, jeg har ikke noget medkit til, at jeg kan gå ud og reste. Men det kan tage watch. Ej, så løb jeg ud over kanten. Det er fandme uheldigt. Sådan, så... Ej, der var lige en kant. Det skal være, de ting. Det er noget for sjov, så vi venter med den til næste sæson. Ja, så tilføjer de den uproot til næste sæson, og så bliver det rigtig godt. Du kan bruge den med en brute. Send op. Jeg tog mig. Tre mig. Ja, kun du må lige døgn. Fik den ene, den anden han er hvid. Så vil du fysisk plads til de. Men hvis jeg tager damage her, ikke? Overhovedet, så bliver jeg tosset. Så skriger jeg. Det var close, det der, var. I was just about to... Wait. Kom ikke med ind. Så hvis nu vi tager damage, så er din skyld. Det er lige meget, når du gør sådan noget der, jo. Kan man komme igennem her? Det er så mærkeligt ud på min skærm, det er også mærkeligt ud på min skærm. Det er back-up. Hvor back-up? Han kommer der. Vi har ham. Oh. Vi røg begge op igennem. Der er en, der står skyder noget. Vandkage fik ham, jeg prøver lige en skørt. Der er en anden, der fik ham. Nå. Man kan ikke gøre noget. Kan du lade mig spray så meget? Altså... Kan du måske komme og holde vores? Ja, men det er lidt svært, for der er tre mand, der står og sprayer her. Ja, men vi har den også. Det er for sagt, jeg er nødt. Jeg har ikke fandme med. Jeg har et med til dig. Det har jeg sgu heller ikke mere, sådan ikke? Nej, du er vi. Han er dødhed. Ja, men der kommer en mere. Fuck, der kommer de mange flere. En oven på det hus, ja. Han er ramt. Ja, men du er ikke sagt. Vi lytter aldrig. Hvor kigger jeg? Knocked. Kønne, jeg har et skjold til dig. Fanden er det værste, der gemmer sig på et hus, altså. En gamer? Ja, det er, han gemmer sig ikke inde på et toilet, vel? Nej, det er rigtigt. Med AK'en, det er jo det bedste våben. Spil, oj! Det er faktisk ret lort. Hvor kommer han fra? Han er shockwave'et. Jeg prøver at rest sack. Ja, gør det. God idé. Oh. Ja. Kæft nogle... Det er godt kørt. Kæft nogle tricks. Okay. Kan vi få en top på ham der? hvorfor tipper den så? Nå, så kan jeg tage den der. Okay, så tager jeg bare den her selv. Han er en one shot. Jeg har ingen damage, altså. Han er en deagle! Jeg fik en deagle! Let's go! Han har så fandt et våben hernede, åbenbart. Let's not go! Okay, så der er et deagle på mit liv. Han har 25 HP, ramt ham kun 75. Min deagle. Det er en offens. Kan du gå for at tage deagle? Hallo, vi skal også have mit kort. Bitch. Ja, kan du få den handcannon igen. Jeg tager discount handcannon der. Jeg får en minion der. Oh shit! Shit. Hvorfor må jeg ikke komme ind? Godt gjort. Mange tak. Der må være to digner. Der er en lige foran os.
Han skal 9. Fyr ham. 9 med ham. Han er ved. Det er ikke en AI, men han er lige. Yep. Wait, han er lige inde. Come on. One team come on. Han død. Han cracked. Han død. Du crack, kønne. Det er der. Han har en deagle. Jeg dobbelt deagler. Oh my god. Hvad med de andre? Havde de en deagle? Please, han en deagle. Nej. Han ramte skud med den, må du prøve det. Han er en deagle her. Oh yes. Jeg fandt muligvis en i lilla, eller en i guld, så upgraded jeg lige. Som... Jeg dobbelt deagler. Nu, fint. Kom med din ved. Wait, de har den dårlige model på. Ja. Det er ikke irriterende jo. Kom nu, kvinder! Så skal du jo ikke sige, så bliver han... Jamen, jeg er gut. Dingelingeling! Please, er der ikke nogen, der har lavet tricket? De satte sig. Det var der ikke. Wow, jeg røg langt! Hvordan? Nå, det var fordi, jeg stadig havde dingelingeling på, tror jeg. Der kan kaste en smart tricks, hvor man kan komme hele vejen over til gamle agency. Ja. Det var fedt. Det var mega. Ja. Lortet træk. En ramte 138. Jeg ramte ham. Mav, han ramte 138. Ikke damage, Stigl. Nice. Jagt, spray down. Jeg skal over og tage... Nej, der er ikke nogen sløbtok nær mig. Slip mig. Kan jeg ikke skyde på biler med Stigls, eller hvad fanden sker der? Hvor man rammer kun. Jamen jeg ramte altså lige tre gange på førerhuset. Og no damage. Fucking beat. Egentlig på mig. Oh shit. Au. Er det en AI det der? Den bare laser mig. Hvor måske det er. Han shockwavede mig ud i stormen. Bitch. Det er også bedre. Jeg har et problem her. Jeg overlever ikke herfra. Det gør man. Der er en tilbage. Nå, her er Nuffy. 150 i hovedet. Han er meget low. Og jeg ramte bilen. Åh, lav et vindue. Lav et vindue. Åh, rolig, vi har dig nu, Fy. Wait, når du er sandet. What? Come back. Come back. Kom tilbage. Lige de gulds. Jeg ved ikke, hvor mange kills jeg fik. Ja, det er ikke så sjovt som flinten. Man er jo. 7 kills for Northern Gaming. Slayer. Hvad med andre? Ingen idé. 8 og 12, men... Fuck. Jeg følte faktisk lige, at jeg var Mr. Carry. Men det var også Impact Frags. Ja, det er rigtigt. Vi er meget sagt, det var bare Eco Frags, ja. Det er ren clean-up crew. Ja, I fik dem der kun havde pickaxe i starten. Ja. Eco Frags, den er præcis. Yikes! Det er en stor eksplosion! Oh my god. Jeg healer lige. Han er taget kortet og smuttet væk om det. Gør jeg. Gik lige fra at have fuld heal om, fuld liv og masser af healing til at ikke have noget healing og ikke fuld liv. Så det er jo perfekt. Jeg har chok flashes nu. Prøv faktisk ikke. Jeg tror ikke. Wow. Vent, lad mig lige. Nu vil jeg gerne ind. Jamen det. Næ. Get chicken on. Yes. Nej, det er ikke når teammates gør det. Yeet. What the fuck? Åh, man kan jo boost nogen til high ground på den her måde. What? Der er no way, du ikke tager voldemens af det. Jeg var ude af bilen, dommer. Skadet meget lidt. Fuck, den her er så lort. Så tag min tag. Så tag min tag. Jeg ved ikke, hvad det er, du ser i den. Jeg beholder begge to. Wow. Må også tættere på. Han ramte 90 skørt ham med Mandalorian Rifle'en der. Nej, det var ikke ham med Mandalorian Rifle'en, det ramte den anden. Der er helt sådan bygget. Ja, men hold mere. Hvad kan det bygge? Hvorfor bygger den ikke? Dommer? Den kan heller ikke bygge der, jeg kan heller ikke. Nej, okay, så er det ikke bare mig. Okay, der er en, der er meget low. Guldstreng er low. Nej, det var der ikke, for jeg smadrede han smadrede væggen. Hvor lang afstand man skar, så ville jeg bare sætte en ny væg. Det kunne man ikke. Der var en væg, kønne. Hvordan? Når han har pre-edited den. Og han edited den ikke, han satte den bare direkte. Kønne, der skamer du os. Der skamer du hold. Jamen, det er åbenbart. Jeg kan lige regne, at han har sådan en pre-edit der. Det var da noget mærkeligt. Men det virkede, men... Okay. Så jeg går for det, så... Altså, det har du... Det her, det er din mate? Kom til mig. Ja, det er det sgu da.
Hvis han har handskerne på. Han har en guitar på ryggen. Ja, og handskerne. Ja, det er ham. Hvem er han? Det er bare sådan AI, man altid ser. Oh. Han er en fucking maniac med de handsker. Jeg redder ham. Den er død til ham et par gange. Ej, det er så dog ikke. Men... det ville du ikke have på dig, hva'? Nej. Hej, Mr. Man. En deagle. Hvis jeg havde hvis man kunne navngive den. Jeg ved ikke lige, hvad det her er heller. Det er sådan en... Min nødder lige sådan her. Jeg kan nogenlunde huske det. Er det her robotten? Det er Satan. Og Satan? Okay. Den er meget lys. Hold da. Altså, ja. Oh. Jeg har taget det fra igen. Og det er den? Nå. Vi skal ud og have noget slurp juice. Der gik faktisk noget tid i en autotune, du fat, så du har ramt noget. Eller så... Ellers så kunne den bare ikke finde ud af, at det, om det var en tone eller ej. Oh, der er tre, der sidder og spækker mig, de tænker fucking bot. Ja, men jeg skulle måske bare tage en shotgun til starten med det i stedet for. Ja, der skulle jeg ikke have brugt en kigge. Det er måske nær, han er et OB. Øde mit muscle. Fuck, man. Prøv lige at overveje, at jeg ikke engang er i top 3 over vores teammates. Øj, en fucking hund med en... Pættetrøje på. Ja, skåles! Og sådan bag os, nede i retail. Nok den ene nede i retail. Førstet. En nok der. Okay, han one-shotter mig bare. Han har 22. Oh my god. En der skød vores huni. Åh nej. Det er meget fint. Jeg har fået en skarp deal. Jeg har fået nogle deal også. Oh my god, en til, så er vi golden. Nej, jeg har ikke fundet en deagle. Jeg sagde det bare, fordi jeg tænkte, at det var voldsomt at have fundet en skar og en deagle, men så fandt Kønne en deagle. Så var det ikke så sejt mere at lyve. Ej. Kom igen, Nufi. Jeg får bare at han havde meget liv. Kønne. Det havde nice. Det er high skill på. Ej, Nufi, det når vi ikke. Fylde på. Ah, den ser kritisk ud. Ja, det gør den. Der er en rebooting fest. Nå. Ja, jeg tager også dem. Altså, hvis man ikke tog damage, når man var nok, og det kunne bruge en zone, så nåede den. Wow! Han er low! Wow! Wow, han er low! Det er crazy. Vil du have den med mit flow? Yo, bro! Du kan lige ho! Yo. Ja, Nufi. Pas på, det begynder at brænde! Du er blevet en kone. Yeesh. Yeesh. For de sidste er helt nede ved du moderne. Hov, det begynder at brænde rigtig meget nu. Ja. Yeesh. Brænde Ole. Det var derfor jeg sagde, at du skulle passe på, du. Det var... Fik, han lavede på mig. Fucking så det var en AI, det. Hvor i starten, ikke? Så det var ikke alle det sammen. Det troede jeg var nu for det der. Det kan jeg godt forstå, du troede. Er du der med, kætter? Nej! Wait, what? Gæt hvad jeg har nu, Kønne. Åh? Yes! Det er bare umuligt at komme ind i bilerne nu. Indes! Indes! Deagle. Der fik jeg lige en deagle, og du fik ikke. Jeg har også et med deagle, så det er fint. Dot. Der er is og dot. Vent, den har du ikke set endnu, altså ikke? Skal jeg ikke være en del af, tror jeg. Det skal du. Du skal være så meget en del af. Dot. You got to fuel it up. Wow, Sagi. Sagi. Wow. Hold spiller not much. Jeg har en ny bil, I bare kunne tage, men... Nej, men den her er bedre. Ja, den er vi gode mener med, den her og sådan noget. Jeg sætter mig i kornet, hvis jeg ved ikke, om det er godt, når det sker. Jeg håber, du dør. Okay, det er måske lige... Ej, det er måske lige... Vi husker, vi er stadig på samme hold, ikke? Oh, der er en big kiste! Uden en... Hvad vi kan bruge? Der er splashes her nu, okay? Thanks. Men jeg blev spammer! What? What? Ja, helt højt, jeg står højt. Ja, okay, de kan bare skyde igennem, fordi det er tre mand, der spammer. Og han kan bare... Det...
Ham der, han pressede sig bare igennem. Ja. Jeg går efter at få den op, nok. En, der sidder ovenpå tomat. Oh. Oh, nej. Jeg stikker den. Den er oven. Jeg har masser af HP. Ja, ja. Der er ikke mats. Ah. Jeg kan ikke komme ud herfra. Der bliver bare ved med at være bygninger. Jeg kraftede med den. Dræbte en gaskag! Haha, var det karma. Jeg ikke lige... Jeg bliver hængt mats. No rest for you. Sidst på dig, hold der. Ja, yeah, så... Mats. Everybody! Thank you. Imod... Skød han mig ikke lige igennem rampen? Nej, han nettede dig bagfra. Nå, okay. Rip. Ja, det var lidt skuffet der. Ja, yeah, men var der 0 deagles, så tror jeg nok lige, der var. Ja, yeah, det var. Fuck true. You bitch, altså. Bing deagle. Ej, det er simpelthen løgn. Jeg finder mig på hun til at nå den. Borgne. Tror vi på dem den her gang. Gør det. Gør det. Jeg fik også en deagle. Ja, nej, du er ikke dig. Skammet. Du var en lille pistol. Oh. Fuck it, fuck. Åh, det her nu. Jeg har en gave. Har du en harpun? Her kommer jeg. Okay, der er 10 uses. Kæld for ham! Det var min deagle. Det var faktisk min deagle. Jeg har ikke en deagle. Jeg har spillet the long game der. Oh my god. Der er en på mig, gutter. I see. Tror han noget. Han er crack ham og dig nu. Han død. Han død, jeg har ham. Godt lavet nu. Gamer goat. Gamer goat. Det er mig. Ja, det var jeg. Hvad mener du? Hvor skulle jeg have givet til den anden? What? Jeg har ikke givet den til dig nu. Gamer esel eller sådan. Gamer donkey. jeg tager det gerne. Ah, hvad du kan få. Okay, en dog. Kønne, gribe mig. Nå, jeg vil også en. Jeg er klar. Enter zipline. Det er stærkt, det der kønne. Det er det altså. Det er team spirit. Jeg løber bare ind i zonen her. Hvor vi skal. Det er team spirit. Ja, han døde. Ja, nej, der er fisk i sit inventory, det synes jeg er lidt uheldigt. Hvis der er noget, der er uheldigt, så er det det der! Kan du nå dig heller ikke? Åh, nej. Hvis jeg gemmer harpunene til at fiske med nu, kan det der fiskehul der? Jeg kan fiske dit hul, kan jeg? Nej, what? Airdroppet bliver bevogtet? Åh, nej. Gamer ape. Hvor er det æsel? Gamer æsel! Han er lige ranket op. Ej, det er sgu ikke... Monkey gameren. Jeg har ikke en harpun med. Jeg kommer til at smide den ud i stormen. Men der er en derude! Der er en her. What? En der står... Oh, en med mig. En med jer? Ja, ja. To. Den ene er ramt. Cracked. En er nok blevet restet, så. Nej, der kommer en æsel med. Nok en. Åh, det var ikke. Wow, det er noget, der er blå. Ja, jeg lavede måske lige nu, for jeg tog min pick frem, i stedet med chok. Eagle! Yes! Eagle! I found that eagle! Hvor mange maps tror I, der er på hele mappet? Kom. Ingen idé. Er det ikke en fed leg at lege? Jo, rigtig god leg. Er han cracked? Ikke ham deroppe. Jeg prøver at... Oh, det er dig, jeg prøver at outbuild. Det skal du ikke gøre. Oh! Igen! Oh. Yeet hed! Ja, han nok her mere. Så er der en tilbage. Shit! Ej, jeg ramte ikke. Hvor er det der? Han er many low. Er det deagle eller pickaxe-skill? Flick shotet. Det er han... Ah, han er ikke... Ja, han tager skjolder for. Så er det flick shot only. Jeg sidder så kønne. Det kan også noget. Han er... Amat Nufi! På ham, Nufi! Nej, han er 1 HP. Han er 20 HP. Han drikker skrald. Altså nu, du sagde, han var meget low. Jeg ramte ham 4 gange med pickaxe. Det skete han. Det ved han ikke af.
Jamen, han må love, hvis du havde brugt en sniper. Så er alle jo love. Og jeg er også masser på mit liv, hvis det er. Hold kæft, det var dårligt, det der. Altså, Deagle behøver jo ikke at være flik. Ah, det behøver du faktisk. Ej, lige nu der ser du bare rigtig dårligt ud. Og jeg skammer mig faktisk lidt over hænder. Ah, det... Kom her. Men han er også en, der rækker med hattie win, kan man sige. Men det vil han, og det synes jeg næsten, han skal have lov til. Lige stille sig et ordentligt sted, så det lige lidt nemmere. Spar meget pænt, måske. Lige, og du sidder stille dig et ordentligt sted, så det er lidt nemmere at flik shot der. Ja, nu vil han nok gøre. Nej, det... Sorry, det fungerer ikke for dig. Nej, det gør det altså. Det gør det måske ikke. Så, han har healet sig, så hun har ramt 2 skud. Jeg lige huske. Nej, det ville være travlt. Ja, 2-19 damage. Wow, sikke et flickshot! Sikke et flickshot! Hold kæft, du er bare god, mand! Fucking sidder hele tiden. Lad være med flink, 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 så jeg skyder. Det sagde vi ikke, vi sagde bare, det ser ikke særlig kønt ud. Det vi sagde ikke, at vi sagde bare, det så rigtig skidt ud. Ja. Vi sagde faktisk bare, du var pisse lort, men ja. Jeg tror ikke. Du rummer bare på min deal flick shot til næste gang, så skal du den her. Ja, god idé. Ja, det skal du fandme. Hold da kæft. Fuck you, bitch. Altså, Gamer Donkey, han siger, du skal øve dig, så skal du også øve dig. Ja, men Gamer Donkey, hvor er han henne, altså? Gamer Donkey og Gamer... Jeg ved ikke... Gamer... Det ved jeg ikke, hvad du er. Hvad fanden er gønne? Eneste, du nogensinde har flikset det i dit liv, det er fucking i GeoGuessr, altså. Det kostede mig ikke at komme med gode råd til, hvordan man aimer.